Hej Asger. Hej Martin. Det er jo fordi, at jeg har hørt, du har noget julekalender. Det har jeg. Sådan en med 24 dage her. Ja. Hvad skal, så skal man... Så skal man lige drikke ned til det næste tal hernedad. Hvor meget får man så om dagen? Altså en lille skid på? Ja, man får en lille en, ikke? En god start på dagen. En god start på dagen, eller afslutning på dagen, ikke? Men hvad så med os, der sådan er mere tørstige end det? Hvis vi nu siger, at den er rigtig hyggelig, som sådan kalenderlys. Ja. Men jeg plejer jo at få sådan en, enten en adventskalender, eller en, du ved, sådan en gave hver dag og sådan noget. Ja. Kan du klare noget i den stil også? Selvfølgelig kan vi det. Så, hvad kan du gøre? Til tørstige mennesker. Så har vi adventskalender. Sådan. Fire forskellige mjød. Den ene af dem rent faktisk en snaps. Ja. Hvad betyder det procentmæssigt? 36. Åh gud. Bare kald mig Asger, vi behøver ikke at være formelle. Præcis. Og så har vi jo snedet en tranebærmjød ind. Ja. Den har vi ellers ikke ude så tit. Nej, det er også en af dem, der bliver spurgt efter en gang imellem. Det er det nemlig. Og vi har faktisk rigtig stor efterspørgsel på den. Nu tænker vi, nu skulle den med ud i adventskalenderen. Og hvad får man her? Så får man to små nassekopper, kalder vi dem. Det er fordi, når man tager på middelalder- og vikingemarkeder, så binder man lige en lille lædersnør i. Ja. Og når lædersnøren den så er kommet i, så kan man gå hen. Nå, som sådan en lille tækker. Jeg skal lige have en lille en. Så nassekoppen må aldrig være tom, når man er på visit i andre lejre. Modtaget. Ej, det er sjovt. Så der får man rent faktisk... Og nu er der to kopper. Er det fordi, du tænker, at man er sådan et lykkeligt par, der bare... Ja, eller er det fordi, man er meget skizofren, og så drikker den ene, og så lige... Der til den anden. Sophie-udgaven. Jeg tænkte, det var til to. Ja. Den er lavet i stentøj, og så er den bemalet med kernemælk og bagt ved ca. 400 grader. Det er en jernaldermetode til forsegling af keramik. De er så hårdt forseglet i keramikken, at de faktisk også går i opvaskemaskinen. Sådan. Og så fine kolber til fremtidig brug også som blomstervaser. Som blomstervaser. Ja, tak. Den er da fed. Ja. Nu kender du mig lidt. Ja, jeg er lidt en luksusdreng. Ja, og jeg vidste jo, du ville komme på besøg. Så er der en voksenudgave til sådan en drengerøv? Der er en voksenudgave. Ej, det er godt. Det er Jesusbarnet i kurven. I Moses kurven. Ej, hvor er det godt. Ja, Jesusbarnet var det jo ikke. Simpelthen. Der er krybben. Ej, hvor er det sindssygt. Pakker. Wow. Der er mjød. Der er snaps. Der er mjød cocktails på flaske. Fra vores nye cocktaillinje. Ej, hvor er det vildt, det her, Asger. Så nu skal jeg se, om jeg også kan finde en af dem. Jamen, det er jo en del af hyggen, det er at skulle lede efter nummer. Her, sådan en som den her, Frejas livselixir. Frejas livselixir? Yes, det er en af vores nye mjødcocktails. Ej, hvor er det fedt. Og så slutter vi selvfølgelig af med den store juleaften. Ej, hvor godt. Og starter man med horn og holder, eller hvad? Ja, jeg tænkte, man startede med horn og holder. Og der er den her lille trylledrik med os her. Lille trylledrik med os. Ej, hvor er det fedt. Hold kæft, hvor er det fedt. Det er jo 24 dages ren uddyrket glæde. Ren luksus. 24 dage. Hvor er det fedt. Det vil vi gerne. Det skal vi. Yes. Så er det jo lige før, man skal lave sådan en, hvor folk de skal lægge et før- og efterbillede op af dem selv hver dag. Hvor vi skal se, hvad... Og det kunne være episk. Ej, det er fedt. Må jeg prøve... Ej, der skal muller til. Hvor er den fed. Får man kurven med? Man får kurven med. Og hornet, og holderen, og alle lysestagerne, og blomstervaserne. Simpelthen. Og så den her. Ja. Til the final feast. Til den 24. Ej, hvor er det fedt. Det er jo fordi, en kirsebærmjød er fantastisk til risalamanden. Så den skulle man ligesom have med. Det er helt genialt. Jamen, altså er det her nogen, man alle sammen kan finde på din side? Det ligger alt sammen på hjemmesiden. Fedt. Jamen, tusind tak, Asger. Jeg glæder mig til at drikke mig fuld. Det gør jeg i også. Alle tre slags.